julemand. Jeg er helt parat. Kommer juleaften snart. Det er det. Den 3. december. Claus baby. Du er inviteret. Ej, jeg skal lige have musikken. Det er lidt dødt, ikke? Ja. Du skal med til vores julefrokost den 3. Der har jeg hørt, du godt kan, så vi har lagt den dag på grund af dig. Michael er meget ops på, at du skal have kajsild med og rød løg. I store mængder. Store mængder. Ja. Ellers så kommer du simpelthen ikke med. Jeg skal det sammen med en anden, ikke? Ja, sammen med Helle. Så snak lige med hende. Snak lige sammen, og vi tager med så os. Anne. Og Anne. Sammen med Anne. Sammen med Anne, undskyld. Anne. Det var også Helle Anne. Ja. Og så skal det er kl. 18 hos Michael. Ja, du skal have en 20'er Ja. ind i netbank og lige overført til os. Fordi den skal vi bruge til at købe ting ind. Ingen 20'er, ingen fest. Nej. Og Marianne, hun danser. En fællesdans, når vi kommer. Det er klart. Så Glæd dig. lyder. Ja. Og du skal selv have drikkevarer med. Det skal vi lige selv sige. drikkevarer med. Men der er snaps. Der er snaps. Selvfølgelig er der snaps. Fuld af snaps. Outro.